Nå, så kommer vi sgu ind i en fremgangsspil her. Ja. Crystal Lake. Yes. Hvor det er lige præcis sådan en server der. Ja. Camp. Crystal Lake. 1979. Nej da. Det er mig. Er dig? Det tror jeg. Nej. Det skal i hvert fald det skin, jeg har brugt. Okay, det er ikke mig. Ja, det er ikke mig. Nej, det er ikke mig. Det er They en shouldn't anden. be here, Jason. Altså jeg har det der skin Stop der them. i en par... Den er det par... Er det ikke 8 eller noget? Det er noget Ja, der det- stil. Jeg tror, ja, det var i hvert fald den, du viste mig før, du synes, det var nice. Eller i går. Min webcam giver ikke fokus på mig. Hallo. Hvorfor er min webcam ude af fokus lige pludselig? Hvad? Min webcam, det er bare helt ude af fokus. Hallo. What the hell? Jeg har så taget den der, hvad den hedder, Battle Axe, tror jeg. Fuck. Det er sjovt, der ligger sådan en knivagtig rundt, der giver mig bare ikke lov til. Det skal være machete eller noget andet. Oh nice, oh no. Har du set det mere? Nej, jeg har bare fået den der. Hvorfor er mit webcam stadig ikke så slået? Jeg kan se ham på kortet. Jeg kan sådan se ham lidt på kortet. Jason. 2 sprays, nice. Essa puerta Så er der en Hello. Esse culo ali dos towers. Hello. Maldito. Oh fuck, han er der. Eu fico de cair. No matter what they Jason? Nej. you cannot Du die. ser ham? You can Ja. never Ai, filho, não me die. Han er chama. herinde. Привет. Привет. Hvor er du henne på kortet? Åh, det er ikke, man kan se det. Haven't found the map. Панина, dlaczego zamknąłeś drzwi? Jeg er sådan Hvad sker der? der. Hvorfor giver min webcam ikke fokus på mig? Nu er den her. Ej, for fanden. You're so obsessed with us. Det er irriterende det der. Możesz gadaj, kurwa. Åh, nu har jeg kortet. Coming. I don't want this. Det der med torke her. Nie puszczę! They deserve to Oh. die, Jason. Make them suffer. Det er bare væk. Er det dig, der er nede i et hus lige nu? Nej, ja. Eller er sådan på vej ind i et hus. Ja, det var ikke dig, så. Jeg er sådan helt nede ude. Der var en, Helt der væk var fra alt andet. Okay. Jeg tænkte, der var en, der sådan var lige sikkert, det var dig, der gemte sig herinde. Ej, det er Jason. Please, no! Right now. Fuck, mit spil lagger, mand. Nej, nej, det er fint. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvorfor gider mit webcam stadigvæk ikke fokusere? Det er lidt mærkeligt. Det plejer det ikke at gøre det. Nej, det plejer altid at fokusere på mig. Jeg har fundet the gas. Vi har også en båd derhen, hvis der er, fordi båden den er nemmere i forhold til bilen. Bilen der skulle bruge både batteri og nøglen. Så bare bruge motor og benzin til at reparere i båden.
from me, Jason. Så jeg tror, jeg går ned til Let båden. them. Eller hvad tænker du? Skal vi tage båden eller bilen? Hvorfor? Så jeg tager båden. Ja. Yes. Kill for mother. Get up, Jason. Find them. Kill them. Prøv lige at kigge på det der webcam bagefter, den er rundt til. Vi hurtigt i hvert fald. Båden er færdig. Båden er, det er bare S, bare benzin på. Så er den jo ikke helt færdig. Nej, men næsten. Det er bare benzinen her. Why won't you fucking Take you from die? me, Jason. Don't let them. Ah, for helvede. Sådan der. The boat is ready. Så, nu sejler jeg. Jason. That's my Mhm, så der er. special boy. Løber du ned til båden, eller hvad? Så skal jeg prøve at knække... Ja, jeg kommer ned til båden. Ja. Oh fuck, Jason han der. Oh fuck. Væk! Væk! Sejler du uden mig, så? Nej, oh fuck, jeg ved ikke hvad skal jeg gøre. Han er efter mig! Hvad så? Hvad så? Ah fuck. Jeg blev taget. Eller det. Det er mig. Jeg mig væk. Det er mig. Åh nej. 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 Løb, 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 løb. Det er mig selv. Jeg bliver fuldstændig... Oh shit. Den er der. Løb, løb. Fuck, du er hurtig så. Men nu har jeg ikke noget stamina. Ind med sig. Luk døren. Nej, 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 nej. Men fuck. Men hav. Løb, løb, løb. Ud. Jeg løb væk. Nu har jeg ikke noget stamina. Det er bare fedt der. Nu må du smadre døren for helvede. Men det synes jeg nu er godt, en ting, der gør lidt nemmere for Jason, det er at smadre den her fucking dør her. Det er meget besværligt som Jason, ja. Nu gemmer jeg mig. Jeg gemmer mig. Altså båden, den er fikst og det der. Du skal egentlig bare prøve at... Så har du ikke hørt, hvad jeg har sagt? Flere gange faktisk. Det er mig, der er Jason, for det. For fanden! Det har jeg sagt til dig sådan 3 gange nu. Oh my god! Okay. Hvorfor er du bare ingen lyd Nej, for noget, det her? Okay, jeg troede sgu da... Nå. Det var lidt en overraskelse, det der. Well. Jeg forstår, hvorfor fanden den ikke fokus? Hvorfor gider den bare ikke fokusere? Det værste er, at vi var ved at lave en cutscene på dig. Var du? Ja, jeg kunne trykke en, men så hoppede lige præcis hoppede på det. Fuck, man. Det er sådan, altså ved mig godt, jeg trykkede, men der skete ikke en skid. Og så lige pludselig, så vælter du bare båden. Sådan. Og så, Fuck, det er lækkert det her. og så, ja, så en eller anden magisk vis, så flygter jeg. Det er ikke dig her, nej det er det. Fuck, det er lækkert det her. Ja. Så jeg gemmer mig lige.
Hvorfor lægger det så meget, mand? Jeg kan slet ikke ordentligt gøre noget her. Him with my ox. No matter what they do, you cannot die. You can never He's die. sleeping. No, he's awake. They want to hurt you, Jason. Don't let them. It's right. Er du tæt på, eller hvad? I'm gonna die. I'm dying. I die. Mm. Come here. Oh god. Please help. You want some more? You like that, asshole? Hunt them down and make them pay. Sådan der, og så sejler vi væk. Skal jeg lige finde udgangen her? Udgangen her. Don't stop, Jason. They deserve to Prøv at- die. Make them Det var også det, suffer jeg havde like problemer med, ikke også? Sådan før, ikke også? Jeg kunne ikke finde udgangen. Det var sådan. Jason! Stop! Hold! Stop! Hold! Ikke fang mig. I'm out of here. Yes! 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 Let's fucking go. Nå. De har slet ikke ringet til politiet endnu. De har haft meget tid til at gøre det, sådan set. Hvad har de først gjort det nu? Nej, men de har slet ikke ringet til politiet. Eller hvad? Eller det kan jeg måske ikke se. Jo, Måske det bare er fordi jeg rigtigt. kan se det. Der er 4 minutter tilbage, så tid. Okay, jeg mangler nok 2. Ja, jeg kan se så meget, jeg kan ikke engang... Fedt, hvis jeg kunne få et kort. Så var jeg ligesom syg, hvor vi var henne. Men jeg kan se... Nej, det er sgu ikke der. Det er der en derude i skoven, men nu har han en rifle. Hun løber ned til... Den her den. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for min webcam. Den gider bare ikke fokusere. Jeg kan godt lide, at de spørger sådan, lad os sige sådan, where is the boat? Ja, den her er altså... Hvor er de henne, altså? Ved du er de ved vandet? Er de ved en stor vej, eller? Nej, skal jeg se på. Jeg tror, de er på vejen til bilen, men jeg er ikke helt sikker. Hen ved bilen? Eller du kan godt trykke 2 på sådan... Okay, der var i hvert fald ham her med Jo, riflen de er her. nede i bilen. De er nede i bilen. Ja, du har en... Der er også en bag dig, som har en rifle. Jason, Er de begge to rifler, eller hvad? know what your gift is. No matter what they do, Jeg ved ikke, den der med at trykke 4, jeg ved ikke, om det er sådan en... you sådan can noget never ghost, die. som hun så sikkert. Jeg tror, stalk, så tror jeg, det betyder, at de kan ikke høre dig. Please, no! Eller også kan jeg høre dem tydeligt. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg... Den der. Ja, du har ham der. Fuck, det lækker det her, mand. Hun missede. Jamen, det er mig, der ramte, så han lige ved siden af mig. Du har den. That's Sådan my der. Så er det bare That's my special, last kill. special Og hun boy. prøver at smide noget... effekt, og sådan... Jeg vil, man kan Jeg gik bare igennem døren der. Ja. Så bare trykke 3 nu. Og så wow, og så bare snor det rundt sådan. Så får du en nemmere måde med at ved at jeg ved hvad det er. Nå. Jeg skal så sige, hvorfor fanden løber hun imod dig? Sådan der. Nice, og så bare trykke 3 eller sådan noget. Ej, så stak hun kraftigt med en lommekniv op lige på mig. Find them. Fuck mit skin, mand. Har du set det? Ja.
Facebook bygge. Så bare vent til at gør det der igen med at sådan teleportere, så de så står bare inde for lige nu. Jeg kan også meget godt lide den måde man sådan bare går på, det var sådan virkelig sådan, også når man sådan sprinter, altså man går hurtigt. Så sådan bare sådan. Fuck, han er hurtig. 20 sekunder, så er det Ja. Kom nu her, kvinde mennesker, mand. Men det kan sgu da ikke passe, at hun bare kan... Yes. Yes. Højre klik, venstre klik. Den der, hvor man... Yes. Og så bare tryk 2 eller 3. Yes, nice. Hold. Det er sådan noget fed... They deserve to die, Jason. Make them suffer. Du er den eneste, der slapper afsted til. Det var bare bedre. Ja. Ej, nu er det anden gang, jeg har skatet båden. Mommy has a reward for you. Come home, sweetie. Jeg var lige alle de bare... Nu er mit webcam i fokus. Jeg skulle bare lige genstarte. Alle de valgte simpelthen bare... Jeg ved ikke, altså... Okay. Hende den sidste der, hun var sådan set fin. Altså hun var sådan set god nok til spillet. Altså hun kom i hvert fald væk fra mig mange gange. Ja. What? Du var kicked. Hosten han forlod mig, tror jeg. Hvis vi alle sammen var blevet kicked. Han er meget flot, ham her, Jason Voorhees. Ja. Sådan der. Lige sige det... Ja, jeg kan invite. Andre han spiller Garry's Mod. Garry's Mod. Jeg ved ikke om jeg skal være den her Jason. Jeg kan også godt part 8. Nej, det er part 9, det der skin der fra det der. Jeg kan også godt lide part 8, det er også meget nice. Min det er fra, det er 9'eren, ja. 8 han er meget sådan, han er også meget fed. Ja. 7'eren synes jeg også er fed. Ja, 2'eren er fed, 3'eren er sådan, det er bare sådan standard. 4'eren den er også fed. 3'eren det er det mest basic i hvert fald. Ja, 4'eren den er også fin nok. 5'eren det er slet ikke Jason, vidste du godt det? Jason? Det er slet ikke Jason. Det er sådan en random person. Jamen det er, hvad hedder det er fordi i filmen der er det slet ikke Jason og morderen. Det er en der efterligner. Fed. Part 6, den er også fed nok egentlig, det er sådan. Den er også meget, altså basic, men den ser godt ud stadigvæk, ikke? Den er ikke alt for væk, den er ikke sådan... Så kommer vi til 7'eren. Rabbit Ball, nice. Her har vi 8'eren, fed. 9'eren, fed. Jeg skal få den melee weapon. Den er splitter her.
mangler bare en der fucking så Kom nu, Molly. red. Nå, mit kamera er i det mindste i fokus den her gang. Nice. Ja. Så jeg er meget ked af det, jeg løj over for dig, men jeg gjorde det for det memes. Nå. Ja, det er fedt nok. Jeg var sådan... Altså, jeg tænkte sådan, fedt, så kan vi sådan escape, du ved, sammen og sådan noget. Og så når du siger det der, hvad fanden? Så kommer jeg bare drive. Så vi sagde det net til dig sådan 2 gange, før det gik op for dig, at jeg faktisk var modder. Nå, jeg ved ikke. Du har nok bare ikke registreret det, du er ikke lige sådan gået igennem. Nej. Hvem i kroppen? Jamen for helvede, lov det. For helvede, hvad det er. Men for helvede, det er lidt. Altså man skal mindst, synes jeg også, være sådan helt hold. Jeg synes godt, altså en Jason er så, hvad hedder det i hvert fald? Sådan der, jo, der skulle en. Der skal i hvert fald være sådan 4. Ja. I hvert fald være sådan 5 survivors, for at de også har en chance, vil jeg sige. Fordi altså, da vi spillede med Sigurd og Andreas, så var vi jo kun 4, så 3 survivors, det er for nemt for morderen, for Jason. Mm-hmm. Ja. Det er sjovt, når man er mange. Jeg kan også forestille mig, altså hvis man kendte alle, man spiller med. Det er lidt ligesom Among Us, ikke? Altså, hvis du kender alle dem, du spiller med, så er det utroligt fedt at spille Among Us. Jeg tror, det er præcis samme med det her. Altså, hvis du sidder og snakker sammen med alle. Mm-hmm. Ja. Så er det med mange spil, sådan set. Det er bare del af det. Altså, er sjovt i sig selv, men jeg tror også, hvis jeg spillede med et fuldt hold, jeg kendte, så tror jeg, det ville være langt federe, end det allerede er. Det er også det. Nå, fanden. Cam Crespo. And first place bliver lige. Det er altid ham, der dør. Yeet. Ja, det er aldrig en af de andre, der er sådan. Okay, det er ikke mig, kan jeg sige. Jeg tror faktisk, det er mig. Det er det. Hvad er chancen for at blive Jason 2 gange streg? What? Find them, Ja, nu Jason. kan godt lige lade mig Make escape them den. pay for what they did to us. Det er godt. Så. Altså, hvad fanden? Jeg troede også lige det var mig, fordi jeg har også valgt det der våben der, den der... Hvad fanden? Jeg har, det er part 4, det her. Ham kan jeg også godt lide, sådan set. Det er i hvert fald også det er i hvert fald også en af de bedste, altså af filmene. Jeg kan godt Ja. finde ham. Hvis så vælger ham her lige, du ved, jeg trykker ikke op for, at man åbner videoet, så det er ikke... Spillet tænker, men han spammede bare i, så han valgte at springe alt det. Så jeg har lige skadet mig selv. Jeg har allerede hørt lyd der. Fine nøgler. Det er nice kill det her. Jeg trykker sådan øjnene ind i hende. Det har du på video, ikke? My Jason, Jeg trykker øjnene ind i hovedet på hende. my special boy. Høj. Nå, men det havde du da på video, så kan jeg lige... Ja. Hvordan bliver Jason 2 gange streg? Jamen, det er hacks. Du skal prøve at livestream der på et tidspunkt, sådan... Du ved, hvor det bare er det her. Eller bare sådan random games. Noget sådan... Det ved jeg ikke. Nej. Der er sådan nogle skuffer, ikke? Og der, er sådan, der åbner man, så lukker man den igen. Ja, det er det der lag der nogle gange. Det er åndssvagt. Okay, jeg mangler faktisk bare... Jeg har slet ikke gjort for mig, om det er serverne, der lagger, eller om det er mig. Men jeg tror, det er serverne. Ja. Fordi det er det eneste spil på min computer, der lagger. Ja.
Hvad? Hvad skete der der? Fuck. Kom så her, kællinger. Jeg blev kicked. Hvad? Bliver du bare smidt ud? Ja. Nå. Bare midt game. Eller... Okay, jeg rører også bare ud. Ja, jeg bliver også Nå. kicked. Altså, jeg var i gang med... Jeg har fyldt benzin på. Men jeg var på vej. user login failure, what? Bare tryk i retry. Den siger bare det samme igen og igen. Jeg prøver lige at genstarte spillet. Det er også derfor, sådan singleplayeren er sådan lidt federe, fordi multiplayeren, du kan godt ende med at blive sådan enten kicked, eller du bare sådan, at hosten, han bare lever. Eller at internettet er ryger, eller sådan noget lort. Men det er også meget fedt at, altså sådan, du ved det offline der. Hvad fuck, så joiner jeg bare en random, er den, den er så fuld. Can't be real. Den lige hvad er det igen. Anders, du er ved at indhælde mine timer i spillet. Ja. Hvad fuck, min siger bare... User login failure, stadigvæk. Altså, verify internet connection. Hvad end det skal betyde. Så prøv at lukke spillet. Jeg har gjort 2 gange. Okay, nu joiner jeg bare nogle server med... Hvad sker der? Okay, så jeg kan lige se her, jeg spiller i cirka 19 timer om ugen. Du kan også prøve at tage noget, hvis det ikke virker. Kan du også prøve at tage noget offline. Selvom det så ikke er... Hvad sådan... Men det er også der, man kan få nogle... De der fede killcams der, eller killcams, de der fede executions. Prøv lige at genstarte Steam helt. Ja. Okay, så må jeg, nu må det sgu virke. Ja. Jeg har også oplevet det her før, hvor jeg prøvede at spille online, så det ville den bare ikke. Den bare ved med at sige det samme, det der user. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg gjorde der. Jeg tror faktisk bare, at jeg spillede offline. Der spiller jeg bare de der challenges der. Ja. Jeg kan ikke til at lave alt muligt. Men det er fedt spil, altså. Ja. Den siger det samme. Jeg prøver lige at genstarte min computer her.